Okay, nu står jeg bare inde i dit hus, og du kan ikke gøre noget ved det. Jeg står bare sådan, slander. Jeg er en robot. Der er en pige. Hej, hvad laver du? Du er simpelthen for klam. Hvad tror du egentlig lige, du glor på? Ej, giv dig glor væk, det er faktisk uhøfligt, det der. Du må godt lige kigge den anden vej. Tyk. Ja, hun er tyk, det ved jeg godt. Tyk. Ja, hun er mega uhøflig, så står hun bare og piller næst foran mig. Tyk. Ja, hun er tyk, Stefan, så er det færdigt. Dø. Ja, hun er tyk. Dø. Niklas. Du kan ikke dræbe mig. Du har en pizza. Niklas, du er mega tyk. Niklas, han æder pizza hver dag. Hvad? Niklas, du æder pizza hver dag. Mm-hmm. Og så sidder du bare med den fjernsyn, hvor du bare sidder og føder den af helt vildt. Hvad? Woohoo! Pigen er efter mig. Pizza! Se! Hun er flere! Altså, vi laver nok en stengrød en dag. Når vi nok har 300, når det var det 3000, ja. 3000 Abonnenter. abonnenter. Det skulle jeg ikke abonnenter. Jeg gik og købte en iPhone. Du skulle da heller ikke subscribe. Shit, man, min bil går i. Det Okay? kan man tage den? Jeg stjæler min telefon, og ingen kan gøre noget. Nej, fordi det er sådan set din egen, så lige... Har jeg betalt 100 kroner for den der skot til? En lampe, der hænger. Ja, ikke også? Jeg købte den også, det var her i går, ja. Nå, den er ikke 4 rum. Så er det jo... Til gang jeg skulle udlevere 2 steder på en gang. Hey, der er en, der står på min grund. Du kan ikke aflevere pizza her. Nej! Jo, pizza. No! No, come back! Se, din narkoman! Jeg skal aflevere til din narkoman. Se, jeg skal aflevere til din narkoman. Det er du. Det er din nabo. Ham må gøre. LOL. Der var 2 til A3 og 2 til C2. Så jeg havde... Hvad må man skal bruge den payphone til, siden der er anderledes end alle de andre? Hårdsving! Sådan. Og forresten... Tag din pizza, din... Sådan der. Forresten, hvis I lige står og vil se, om vi er online for spilmøs eller sådan noget, så hedder Nick på 120 på Roblox, og Stefan han hedder AOMMS 1333. Originalt navn. Nej. Ej, den her bil her, den er sindssyg. Og kan du pille mig? Au. Hvad er det egentlig lige? Jeg har købt 100. Nej, Niklas, det kører galt. Har jeg givet 100 kroner for sådan en lille glasbord? Det kunne da godt lide. Niklas, det kører galt, Niklas. What the hell i mit hus? Skrevet! Jeg stjæler en bil. Nej, no way. Yeah! Fuck up! Og jeg kører den til skrot. Farvel! Jeg er stadig ikke på. Lad mig prøve at se. Jeg siger hurtigt, jeg kører ud over verdens ende. Ja, om du er fandme galt. Fandme glad. Fuck the hell. Så lægger jeg sådan en pizza. Jeg kommer på første plads i pizza-mesterskabet Kickstand. Jeg skal aflevere en til mig selv. For satan! Jeg kommer på første plads i pizza-mesterskabet. Jeg føler, at du står og niver mig, hva'? Ja. Okay, mange tak. Shit, du er sindssyg. Sådan der. Jeg er også den bedste af dem. Ej, jeg skal faktisk have en til mig selv. Nå, okay. Ups, det var vist lige det forkerte side. Det bliver galt. Hvad? Se, jeg er din nabo. Se, jeg er din nabo. Se. Nå ja. No! Ding. No! Det kan jeg ikke på.
parkerer Peter på min grund, det er cool. Undskyld. Jeg kan lige parkere den på din grund. Jeg snakker parkere rigtigt. Ja, helt klart. Sådan så. Flot parkering. Det er rigtigt. Så var jeg jo ikke at ikke parkeret den særlig godt. Skal I altid gå ind i min postkasse? Helt seriøst. Prøv at kigge, så er der lige 2, der har gået ind i min postkasse. Og de gjorde det endda på samme tid. Og skal du altid levere pizza til det sted? Vi har ikke engang ringet efter dig. Det er du ikke godt købe væk. Jeg gider bare ikke se på det. Det er sidste gang, jeg siger det her. De er så ubehøvelige. De køber bare ind i ens postkasse. Og så smider de bare pizza i hovedet på min nabo. Eller på min ven, der står herude foran mit hus og søger ly. Så kommer de bare sådan en pizza lige i hovedet der. Okay, der er nogen, der har haft travlt. Jamen det er det. Jeg gider ikke arbejde som pizza. Pizza. Du ved nok, at jeg får mega mange penge for åbenbart ingenting.